Velkommen til den her video alle sammen. Og i dag skal vi spise gris. Hvor mit stykke? Okay, kom lige alle sammen, kom. Okay. Se, der er det gris. Olle. Se, der er lidt snart. Okay, klar? Ja. Så vi skal se, om der kan trykke det længst tid. Vi står lige over. Kom. Olle. For helvede. Er du klar? Ja. 3, 2, allerede. Må se, der er Hvor er du klar? Jeg skal lige nu for helvede. Vi starter lige op. Vi skal lige have nyt. Okay, altså, vi har lige fået noget af Mogensen sej. Okay, jeg fik et mega stort. Du er stadigvæk vandløs til slagter. Okay, er du klar? Okay. Giv mig lidt. Jeg får det der snask. Okay, klar? 3, 2, 1. Nu. Det smager godt, ikke? Han spiser det, så lader jeg spise det, eller? hvad? Hvad fanden er det? Det skal på YouTube. Jeg har min egen YouTube-kanal. Har du? Det har han. Film. Christian, jeg har lige brækket mig. Christian, jeg har lige brækket mig derovre. Derovre, kan du se? Okay, det var alt for det, vi havde i denne video. Vi ses altså. Ciao.